tilbage til episode, hvad er vi ved? 20 milliarder? Nej, jeg kan virkelig ikke huske det. Jeg tror sidste episode var 7 milliarder. Jeg tror, ja, 7 Nå, milliarder. Det sådan, hej og velkommen tilbage til Kasse Pajer UHC. Ja. Episode 1 eller andet. Det kan I se op i navnet. Jeg tror lidt, du skulle til at sige episode 1. Nej, vi har glemt det. Vi har glemt det for længe. I hvert fald er der gået en time. I hvert fald er der gået en time. Ja. To timer. Og er der en, der har protector protection på deres bukser? Nej, jeg har en med protector protection på Iron Chest Plate. Oh, jeg kan egentlig godt lige bruge noget lapis til min Iron Helmet og Iron Boots. Ja, hvis jeg har nogle Aero, hvis jeg kan få noget lapis. Du tog mit lapis. Undskyld, jeg skal... Jeg kan godt lide mere lapis. I cry every time. I cry every time. Hvad vil du have? Jeg vil gerne protection. LOL! Jeg har en projectile protection 1 chest plate. Ja, det er din gamle, du lige har fået. Jeg har faktisk... Må jeg godt få den chest plate så? Ja, det må du godt. Fordi det kan jeg nemlig... Det har jeg nemlig sådan en i forvejen. Okay. Anvilen kommer også lige ned. LOL, jeg kan få featherfalling 1 på min sko. Gør det. 100p, gør det. Protection 1, featherfalling 1. Nice. Det er OP. På en level 1 enchant. Damn, son. Det er vanvittigt godt klaret. Det er fandme sindssygt. Og projectile protection. Der var ikke mere i den her grotte, var der? Det synes jeg ikke, der var. Okay, du kan lige få mit lapis. Jeg tror ikke, der er mere her. Hvad er den? Jeg har bare gået ned af for at kigge. Der er ikke noget hernede, nej. Jeg tror bare, vi skal op igen nu her, så vi kan komme med bevæge os lidt. Skal vi ikke det? Det tror jeg. Prøv lige, jeg kan lige enchant en lille smule mere. Jo, tiden var jo gået lige før. Er der en projectile protection hat? Jeg er lige enchantet en. Jeg har fordi, det er fordi, hvis der er en, der vil gerne have en, så kan jeg godt give den. Nå, men jeg har en. Jeg har ikke slet ikke noget på min hat, så det kunne egentlig være meget rart med et eller andet på den. Nå, så du har slet ikke noget på din hat? Jeg har min hat og min sko, de er slet ikke enchantet. Nå, men så kommer enchant, mand. Eller giv mig dine ting, så enchanter jeg lige. Ja, jeg kommer til... Jeg er lige ved siden af dig. Jeg løber op. Okay, rull op. Gå op og scout lidt her. Ja. Ellers så har jeg også 14 level selvgrip. Nå. Have nogle sko til dig. Lækkert. Jeg kan godt være klokken, der er ved at være lang nu. Og have en hjælp til dig. Den er alligevel også 7 minutter over 11. Okay, så bryder vi bare op. Det er min hat. Ja, vi tager bare tingene. Du tager det der, jeg tager. Ja, jeg tager anvil, og jeg tager anvilen også. Jeg har også lavet min render distance op på 12. Jeg plejer normalt at have den på 8, bare i tilfælde. Jeg plejer også at have den på 12 stykker. Hvor er du henne, Klip? Er du med? Ja, jeg er bare lige ved at sortere. Jeg tager faktisk lige crafting table med. Ja, gør det. Det er bedre. Ellers så har jeg masser. Okay, der er ikke nogen udenfor. Jamen, det er altid irriterende i sådan en krisesituation, skal til at crafty crafting table. Ja, crafty crafting table. Jeg gik lige lidt i hak der, undskyld. Det er Jordan Grip. Jeg tror nok snart, jeg skal til check. du skal til mekaniker. Ja. Hvor er du henne, Judex? Jeg ved ikke, hvad jeg kan se. Jo, det er bare en flyvende jordblok. Jeg kan se dig. Jeg kan ikke se dig. Jamen, jeg er lige... Jo, her. Nå, du er lige der. Okay, er der en, der gider give mig nogle pork chops? Jeg har kun 12. Jeg har 11, vi skal ud af fat. Jeg har 5. Kan I huske den der test, vi satte? Der er altså rimelig meget mad i. Ja, men jeg gider, vi kan godt gå tilbage efter. Jamen, kan vi huske, hvor det er henne? Jeg tror heller ikke. Er det værd? Vi kan lige så godt tage... Hvad med at snakke nogle får i stedet? Ja, bare nok får. Men husk nu, pas på, at vi ikke nakker hinanden. Det vil være så trist. Jeg skavler bare. Der er brune får. Det er sjældent, du ser brune får, synes jeg. Det er det faktisk. Der har været ret mange brune får her. Det er fordi, at I ikke er en racist server. Ja, nemlig EverPvP er ikke en racist server. Yes. Vi accepterer alle. Sponsoreret af EverPvP. Ja, det kan vi lige så godt sige. Altså, det kan vi ved det lege. Det er det. Denne server er sponsoreret af EverPvP. EverPvP.dk. Eller jeg kan se Joshua, Hva? Lad os tage ham. Hvor er du henne? Jeg er oppe på... Jeg kan se dig. Er han hernede? Er han hernede? Ja. Nej. Hvor var han efter ham? Sæt efter ham. Okay, jeg tager ham. Det er ham og Joshua. Eller Joshua har mest liv. Først jeg har næsten. Ja, jeg kan se ham. Bag dig. Ja, de er lige der. Bare efter dem. Put den. Pas på bag dig. Bag dig, Judix. Hvad? Bag dig. Nej. Jo. Den ene døde. Yes. Jeg nakker ham. Tag ham. Yes. Jeg fik ham. Åh, godt, mand. Godt lavet, drengen. Kiki. Ja, yeah, mand. De har dillesvær. Shit. De har dillesvær med sjakker. Og de har lidt guld. De har 9 guld. De havde ikke... Inderpød, så alt muligt. Ja. Sådan der, drenge. Sådan. Så er vi i gang. Sådan der. Nice. Fucking nice, mand. Skal vi lave en... Er der nogen, der... Vi laver et jump high five. Ja. Woo! Woo! Hallo, Grip, sæt lige craft. Du, din enchantment table ligger dernede. Jamen, kan I ikke lige komme ned og...
nogle af de gode ting måske. Vi skal lige have en dobbeltkister. Det var ret nede lige da jeg gik mod Josh, så laggede det for mig, så han stod lige stille et øjeblik. Jeg kan høre en zombie. Guys, protect me, mens jeg lige laver nogle dobbeltkister, så vi lige kan sortere. Der er ikke nogen plus, at det var også dag, så de burde brænde. Men jeg kan ikke se nogen zombie at tage på. Jeg laver dobbeltkister. Og jeg har fået 6 guld. Guys. Okay, jeg har 9. Smid nu vi samler alt, hvad de havde op. Jeg kan så bare høre en zombie lige hernede. Nu okay, smider jeg bare alt ind, hvad jeg har, som jeg ikke bruger. Wow, jeg sidder og smider mine ting. GG. Jeg kan virkelig bare høre en zombie et eller andet sted lige her. Placere, please, er en vil. Jeg har ikke anvil. Jo, jeg har anvil. Det er rigtigt. Tak, sorry. Okay. De havde også en ekstra bue. Okay, vi har alt muligt lort nu. Ja. Yeah. Vi skal bruge guldet. Det er sådan noget til guldet, og vi skal bruge... Laverspand tager jeg. Der er en, der er level 4. Jeg er level 14. Okay, sæt lige de her to svær sammen. Jeg er level 11. Ja. Og der er en, der kan få et sharpness 1 diamantsvær. Jeg har et sharpness 1 diamantsvær. Jeg har et, jeg har kun iron svær. Jeg har et sharpness 2 iron svær. Ja. Ja, grib bag dig. Okay, du mistede rimelig meget liv, der grib. Ja. Også mig. Wow, ja. Grip, nej, du er nærmest noget. Jeg mistede ikke noget liv. Hvad hedder det? Jeg har 9, hvis der er en, der har et æble, er det? Mm, nej. Jamen, vi skal have fat i æbler, drenge. Ja. Der er et oak tree derovre, er der ingen, der gider gå og fælde det? Lige frem for mig der. Der er et oak tree. Derovre. Okay. Drenge, ja, er der en, der er protection 1 bukser? Ja. Ja, mig. Jeg kan have egentlig ikke XP. Du kan sætte dem sammen, så får du protection 2. Lækkert. De havde meget jern, drenge. Ja. Jeg har 21 jern på mig. Jeg har en stack af 40. Jeg har lagt alt mit jern ind i testen. Det er godt. Der er også en boom. Jeg fik et æble. Ja, vi kan lave et gold eller, til. Jens, der er en boom. Altså selv du ikke skyder, så er der altså en boom til dig lige her. Nej, her om bag dig. Lækkert. Jeg rammer fucking dårligt. Kan jeg få det æble? Fordi jeg er rimelig low. Ja, ja. Hvad hedder det? Vi er alle sammen på nogen af det samme. Hey, kom med mit æble, så skal jeg kræfte. Det ligger her. Ja, det ligger der. Jeg er sådan noget crafted. Jeg skal ikke beholde et æble, fordi jeg stinker. Vi ved alle sammen, jeg stinker. De havde ikke noget æble, dem her. Nej, det havde de ikke. Ja, de havde altså en lavasmand. Lol. Vent. Jeg tager lige alt det her. Jeg har nemlig masser af plads i mit inventory. Åbenbart ikke mere. Hvad havde de? Wow. Baby killing. Okay, drenge. Lol, de har 2 name tags. Ja, jeg tror også godt, de havde name tags. Ja, der er en village her. Nå, er det rigtigt? Altså, de havde også lækker pødel, for eksempel. Hvor meget liv er jeg på sådan nogenlunde? Der ligger et okay, skal jeg tage det nu? Nej, vent. Hvor pokker det? Vi skal have alt med, der er værd her i. Skal vi tage emeralden med, hvis nu det er? Jeg tager emeralden med, hvis nu det bliver nødvendigt. Vi får nok ikke brug for redstone, tror jeg det. Nej. Det efterlader vi der. Enderpøde, tror jeg, vi får brug for det. Jeg løber lige over til det der træ, jeg fældede lige før, for at se om der er faldet noget mere. Sneak attack med, hvis du føler dig lidt modig. Hvor meget guld har du? Det gør jeg ikke. Jeg har 1 guld. Okay, og 14 gold over. Smelt det. Hvis vi får et æble mere, så kan vi alle sammen tage et golden apple. Okay, men drenge, skal vi egentlig bare ned og mine nu? Nej, det er midt. Det er midt, at vi kan godt bevæge os lidt. Jeg får lige et æble. Skal vi finde noget oakskov? Jamen, der er jo den der... Nå, der er swamp lige her. Ja. Vi skal der er ikke mere, der er værd i den kiste der, jeg efterlader den. Ja. Hold øje med andre players. Jeg gør lige... Hvis I kan få bare et æble mere, så kan vi lave et... Så kan vi alle tre tage et æble. Ja, det kunne være nice. Og komme højere op i liv, for så er vi nok dem, der har flest liv. Udover... Nej, det er vi ikke, fordi team gul lige er pænt. Ja, det... Hvis der bare lige var nogen, der kunne attack dem, sådan lige inden vi... Hvad hedder det? Hallo, kan vi ikke... Grip, kan du ikke komme herop og protect den mine lige lidt hurtigt? Protect hvad? Jeg går lige herop, og så stiller jeg mig lige herop, bare lige for at kigge ud over, sådan der er nogen. Jeg kan ikke kunne bare lige se nogen. Hmm. Og så smelter jeg altså lige noget guld, okay? Ja. Det var mig, der kastede det ikke efter dig. Ja. Mister man lever det? Nej, det gør ikke. Det kan man ikke. Okay. Godt. Der er ingen gang, man flyver ingen gang af det. Nej. Det er ligesom en snibbold, eller hvad? Ja, og en fiskestang. Ja, godt. Hvad er taktikken nu? Vi er pænt langt ind i, og... Jeg tænker bare, at vi skal lige skaffe lidt mere guld, som vi
For at få et goal label, når vi går i kamp igen. Ja. Jeg har en vandspand, den kunne jeg egentlig godt lide at equippe jer. Oh fuck, jeg kan mærke, at jeg skal på toilettet om snart. Nej, det skal du ikke. Om lige jeg var snart. Jeg var en dag, lige inden vi startede, der skyndte jeg mig. Jeg har to lavaspanden. Nice. Og jeg har en obsidian. Åh, det er bare jer, der går her på bjerget. Ligesom du ved det, så er jeg så på vej ned for at fælde træer nu. Ja, det gjorde den. Åh, oh, please telefon. Stop nu bare med at kommentere ting på Facebook. Mennesker. Drenge, det her det er episk. Vi vinder, ikke også? 100p, jeg tror på, vi kan. Ej, men gul hold, dem skal vi fandme passe lidt på. Okay, ja. Hvad hedder det? I er ret langt... Hey, jeg kan se nogen, jeg kan se nogen, jeg kan se nogen. Hvad? En eller sådan noget, over på den anden side derovre. Er I ikke begge to nede? Jo, der var nogen oven på den anden side af svampen. Der var en eller anden oven på den anden side af svampen, de har garanteret set mig. Drenge, vær klar til at... Der er et æble her, der er et æble, der er et æble. Graves ned, graves ned, graves ned. Nej, vi løber op på bjerget, det er det allerbedste. Okay, men jeg kunne se mig over på den anden side. Hallo, jeg har et æble, kan vi jeg har lige guld. Godt. Kom op på bjerget. Jeg så bare en eller anden løb ud i distancen, og tænkte, at det var helt sikkert bare jer, men så kiggede jeg ned. Nå nej, I var sgu dernede foran mig. Ja, ja, men hvis I kommer hen, så er det rigtig godt, hvis jeg er på bjerget. Det er det nemmeste at forsvare. Ja, hvad hedder det? Jeg har, hvad hedder det? Nej, jeg har ikke taget dem ind. Jeg kan godt... det skal også til at blive nat nu, Vina. Sådan noget, så skal ned igen. Ja, ja, men lav lige det der guldæbel. Ja, hvis jeg har et æblet. Jeg skal lige min render til sub, sådan så jeg kan se. Hvor er du? Der. Du får lige æblet. Ja, lidt. Ja, skal vi spise nu, eller skal vi bare blive lidt? Jeg har alt muligt lort på mig, jeg sorterer altså lige fra. Hey, jeg har 7 string. Hallo, kan vi ikke lige grave os ned nu? Kan vi ikke lige grave os ned nu? Jo, vi graver os ned. Jeg scouter lige for den sidste gang. Hvem graver? Det kan du gøre. Jeg skal lave æble også. Det er rigtigt. Okay, jeg graver os ned. Åh, der var lige et æble til hernede, ja. Åh ja, lækkert. Jeg skynder mig at grave mig ned, bare sådan lige midt i bjerget her, så vi kan se noget, okay? Men nu bliver det nat. Betyder det så ikke, at episoden er ved at være slut? Nej, episoden, det er kun halvvejs episoden. Er vi der det? Er vand hernede under. Er det, når det bliver dag, så... Når det bliver dag, så vi på vej mod en ny episode. Hvad er det, drenge, kommer I? Ja, jeg er på vej. Der er vand hernede, nemlig. Kan du have det her med? Ja. Ja, godt. Vent. Der er lys derovre. Det er en lava eller sådan noget, garanteret. Hvad tror du? Hvor er du bare nede hen? Lige her. Nå. Det ja, det er lavet. Så der. Okay. Det er lige vent lidt. Scouter for en sidste gang. Jamen, det kan også være, at de ikke har set os. At de bare løber videre, men jeg så bare en eller anden derude. Jeg så ikke, hvem det var, fordi det var en, der, det var en med fuld ejernavn. Ja. Har du en creeper? Ja. Kan du blive sat der? Tak. Så kan jeg lave dit guldæbel nemlig. Værsgo. Hvor var det, du så dem henne? Lige om på den anden side af søen. Hvad hedder det? Wow, shit. Herover, er lige den vej, du kigger. Ja. Gående ind igennem skoven. Jeg kommer kastet et æble til jer. Nej, det ved jeg ikke. Hello, please, kom nu lige her ned under, så vi kan gå ja, ind. Jeg kommer med ned. Nå, det er bare, jeg kan ikke lige finde ud af, mit æble, det blev af. Har du ikke lige givet mig der? Det kan jeg nemlig ikke huske, men jeg gjorde. Jeg har noget granite. Jeg bruger lige granite deroppe i stedet for. Nå, men jeg er ved at lave smooth stone. Jeg bruger bare granite. Det er simpelthen naturligt. En smooth stone? Og så bruge smoothstone, det må du også gerne. Eller dirt. Ja. Nej. Hvad er det? Ja, smoothstone. Jeg tager bare lige blokken, så vi ikke afslutter noget. Jeg kigger lige op hurtigt. Men kommer du ikke ned, jeg placerer smoothstone nu? Jo, de har helt sikkert ikke set os. De er bare løbet lige forbi. Men altså, kan du stadig se dem? Nej, jeg kan ikke se dem, men jeg så bare noget ud af min øjenkrog, mens jeg stod deroppe og smeltede guld. Okay, men jeg skulle bare lige vide, om det var... Det var en, der var alene, så det kan godt være, det havde været Mathias. Jeg kunne ikke se, om der var andre med. Jeg tror, han er nede af mine, for han har lige healet ret meget op. Okay, alt det, der ligger inde i den her kiste, det er alt, hvad jeg fik fra, ham, jeg nakkede. Hvem var det? Jeg tror, det var først, jeg nakkede. Det var først, jeg nakkede. Jeg har stadigvæk 7 guld på mig. Ja. Nice. Hvis vi bare kan fatte på 1 guld mere, så kan vi lave gold level mere. Hvor? Jeg graver nedad. Ja. For at finde guld. Man kan nok, vi har ret meget jern og sådan noget, så vi kan opgradere vores armor og finde noget mere guld og sådan noget. Ja. Ja. Det kunne være mega ondt bare, de havde også en music disk, de havde kat. Ja. Det er også altså, vi har jo ekstra diamanter, vi kan godt lave en jukebox, hvis der. Rødt hold, get wrecked, kunne det her blive kamp? Hvis vi vinder, så laver vi en jukebox. Kasper har taget golden app, jeg tror, der skal til at være fight. Eller det kan godt være, eller også var han low, det ved jeg ikke. Nej, så blev han var ikke mere low end Benji. Nej, okay. Er der fight?
Jeg holder et i tab, og det gør jeg også lige rundt. Grunden til, at jeg graver sådan noget bare lige her, det er så fordi, så kan vi scout ud igennem. Vi burde kunne se deres nameplates, hvis de kommer på alle fire sider, fordi det her bliver ikke så højt. Ja. Jeg er lidt worried over, at Topper, Bisse og Jul har så meget liv. Ja. Forhold til os, jeg synes også Anden og Doggy, han spiller, de har ret meget liv. Ja, det er ret rigtigt, man. Vi skulle aldrig nogensinde have taget dem med. Det skulle bare have været... Jeg synes, det var... Hvis det var big... godt, vi tog Yoshi og Fossi ud. Ja, det var godt. 100p, det var godt, vi tog dem ud, fordi så har vi dem mindre kæmpe med. Mathias Danmark, han er altså også langsomt begyndt sådan at bygge sig lidt op igen. Ja. Ja. Vi skal også købe noget mad her nu. Det kan jeg også lige gøre nu. Ja. Okay, kan I høre nogen, der larmer i baggrunden eller hvad? Ja, lige smule. Okay, jeg beklager meget. Jeg kan ikke rigtig gøre så meget ved det, okay? Jamen, det går nok. Det er helt okay. Jeg kører en zombie. Nej, jeg gider fandme ikke min stemme. Wow. Okay. Jeg kunne også godt lige smelte det sidste guld, jeg har. Skal jeg ikke... Oh, der er en cave. Olex. Og der er en creeper hernede. Hvis I kan skaffe bare et guld mere, så vil jeg blive rigtig glad, så kan jeg en af os spise et golden apple nu nemlig. Hvilken også skal være en jeg har en ekstra diamant pickaxe, hvis der er en, der løser det. Det kunne jeg være meget ret i med, jeg næsten har brugt alle mine iron. Okay. Fuck, skelet dernede. Den er også god nok til at dræbe ting med, for den skader alligevel en del. Men der er et skelet hernede, guys. Ja, mit svær, det skader 8,25. Nej. Det vil sige, at jeg kan rent faktisk dræbe en på to slag. Næsten. Tre slag. GG. Der er taget en. Julix mistede på liv? Nej, jeg mistede ikke liv. Okay, Julix er altså den, der skal passe mest på os, for han er den, der er lost. Vi er på lige meget... vi er begge to på 9 grip. Og Topper quittet. Jeg kan ikke nå det her skelet. Hov. Der. Kan jeg sætte en? Nå ja, Jens, holder du øje med nametags? Ja, jeg er scouter her. Jeg kan ikke se noget lige umiddelbart. Jeg kan gouge også hele tiden. Der er også... shit. Ja, jeg har 7 smeltet guld på mig nu. Okay. Nice. Jeg havde sgu ikke mere, men vi har tænkt. Okay, jeg fik nakket det skelettet der. Det var dog det, der var mest truslen. Altså... Stadig en creeper herinde. Jeg er stadigvæk 7 string, hvis det er. Kom her. Hov. Det hvad har du på buen? Huh. Og et what? Hvordan ved han det? Hvordan jeg ved det? Det er mig, der er grip. Nej. Jamen, ja, hvordan ved han, at du har en bue? Nå. Men det er bare Beast, han spørger om noget. Okay, hey, drenge. Ja. Jeg synes bare, det er T-S'en, den lød lige mærkeligt, ikke? Det er ikke for mig. Kom her. Kom her. Jeg er ved at købe masser af mad, guys. Ja. Okay. Og jeg har 42 iron lige nu. Der er blokket af der. Jeg tror snart, der er episodeskift. Ja, det tror jeg også. Jeg er bare meget en lidt... Snart, tror jeg. Fuck, guys, kan I ikke komme ned i den her min, jeg er ved? Jo, kan du ikke bare komme op i stedet for? Jamen, der er sindssygt mange ting hernede og sådan noget. Kan du bare lige vente lidt? Jo, lige snart jeg nakker den her creeper. Sådan der. Jeg kommer op. Hvor længe har vi været i gang i nu? Hvad er klokken? Den er halv midnat. Den er halv midnat. Vi startede ved 20:30. Eller det gjorde vi ikke. Vi startede næsten først kl. 21. Det er ikke en lang uge at se det her. Ja. Men det er også intenst. Matrixen, det varede 2 timer og 7 minutter. To hvad? To timer? 2 timer og 7 minutter. Meget med Texas. Vores der har allerede vejet, hvad hedder det, meget mere end det. Jamen er vi ikke også lidt flere med? Jeg så ikke det deres. Jo, vi er mange flere med. Det skal du se, det var godt. Det var mega godt. Det var mega godt, deres USA. Vi er lost. Aner ikke, hvad vi er søge. Ja, jeg tror vi er på en 7-8 stykker, tror jeg, det er. Hov, 140 minutter. Vi ses i næste episode.